Ja, hør på min krone. Der er bagforhæng til 4.700 kroner. And I just want to fucking sleep. For sang, hvad så du? Var lige fuld lidt. Hvad så? Var lige fuld lidt. Skal du lige barbere dig for dig? Jeg tror ikke, jeg kan hælde den her på dig. Ja, nu er det min kone remix. Hør her, Brian Lyk, du kan ikke bringe dette PCK, fordi at du taler med en grinestemme. Jeg kan bo i shawarma og de andre. Okay. Sæbespåner. Ikke nogen pris på den. And I just want to fucking sleep. Nye skarpe. Jeg har et lille askeskab. Og noget balsam. Det kan købes i dagligbrugsen. Det kan man jo gøre dagligt. But I want to fucking sleep. Og så... Nej, ikke også lille barbergrej eller ret.